Extreme også. Ja. Der var nogle kartlægninger dernede fra der skal være mere alternativ og kommer ud bag Morten. Ja. Det betyder, at Morten nu har en god føring. Så er det som har stor røgne. Og ud til 4. En mand med nogle kilometer i benene i henholdsvis for crosskart, folkeræs og rallycross senest, og nu er jeg oppe i crosskart Extreme. I RX Sport eller RX. Vi har ganske mange kører. Vi har faktisk i alt 13 crosskarts, som kører internationalt her fra Danmark, som tager ud og optræder på de internationale scener. Mortens første sæson i Extreme, som man måske han har fundet sig til ret ind i den. Med stikflammer ud af udstødningen nu for sidste omgang. Så ser det ud til Vente, han lige vil prøve med at forsøge på rutinere og holder nogle gode linjer, så det gør det svært at overhale. Men altså, nu ser det så ud til, at vi skal klare det fra Morten.